Vi skal se på A's betydning for eksponentialfunktionens forløb. Og vi har eksponentialfunktionen stående her. Y er lige med b gange med a i x'te, hvor b er større end 0 og a er større end 0. Hvis vi kigger her på den første graf, så har vi, at b er en halv og a er 2. Og vi kan se, at den her graf er stigende. Generelt er det sådan, at hvis a er større end 1, så er det her tale om en stigende eksponentialfunktion. Vi kigger herover på den anden graf, der har vi, at b er 4 og a er 0,5. Og vi kan se, at den falder. Det er sådan, at hvis a er mindre end 1, så er der tale om en faldende eksponentialfunktion.